ikke en fest, og maden var igen en succes. Men sådan er det jo hver gang, jeg bestiller hos kokken og jomfruen. Hey Marianne, lover du mig ikke en dans? Nå, jo. Til Marianne leverede vi et totalt arrangement med 4 retter, kaffe, chokolade og fri vin. Til kun 169,5. Kokken og jomfruen. Mad tilberedt med hånd, hoved og hjerte.